Det blev morgen. Standeren var sat til FDFS' smakke-VM 2018. Vi er i september. Det er lørdag den 8. Smakkejollerne er samlet i Snekkerstenhavn, som er vært ved dette års VM, der strækker sig over en weekend med tre kapsejladser. Ja, VM og VM, vi må nok gå til bekendelse og indrømme, at FDFS højst kan mønstre en jyde og en københavner blandt de 17 lokale joller. Se det firkantede sejl. Bemærk stagen, der holder sejlet ud fra masten. Det har de i øvrigt gjort fra før Sundtollen fandtes. Det er netop sprydstagen. Det drejer sig om kapsalas, og hertil skal vi bruge en dommer, men hvad siger han? Jeg siger jo ikke noget endnu. Men vi har lige stået og talt om, hvordan banen skal være. Sejlerne har rigelig vind denne lørdag. Det er en konkurrence om at vinde pokalen. Men det betyder ikke, at man ikke kan låne fra hinanden. Det kunne være, at man manglede et sæt sejl. Det er godt. Først lusker jollerne stille og roligt ud til havnehullet, før de fortsætter ud til start. Nogle gik ud, andre måtte gå ind. Dog ikke for egen kraft. Dommerbåden Kesjes anker kunne ikke holde, og de fik ankertøjet i skruen. Følgebåden Bjørkvid måtte til undsætning og slæbe Kesja ind igen. Den kraftige søndevind gjorde den første sejlads udfordrende for de små smakkejoller. En smakkejolle skal passe på de kraftige søer, der med lethed ruller ind over reglingen. Smakkejollen har typisk ikke noget ringdæk. Flere smakkejoller måtte udgå allerede ved første sejlads med togskader og brækket bovsprud. Vinden tog til fra syd, og dommeren vurderede, der skulle reddes for mange både op ad sundet. Derfor besluttede sejladsledelsen at afslutte. Søndenvinden fortsatte sin kraft igen søndag morgen, mens sejlerne spiste morgenmad. Det er hårdt for en smakkejolle at krydse mod vinden. Derfor blev søndagens bane kortet ned fra fire bøjer til en trekantbane. Til gengæld gennemførtes der to sejladser om søndagen. En til erstatning for den, der blev afløst i lørdags. Så skal I ned til Skotrup og op til mærket herude. Nordøstmærke herude og så tilbage til start. Der er små to sømme i, og I har jo kryds ned til Skotrup. Nogen vil gøre det hurtigt, og andre tager det længere tid. Men dramatikken blev ikke aflyst. Den blev leveret af jollerne August, Christian og Oline. Christian og Olines mast filtrede sammen i Christians flagline. Men heldigvis var følgebåden Bjørkvin klar til assistance, både med radiomand og ekstra matros. Er der ikke noget med, at du er blevet udnævnt til radiomand? Jo. Jeg er over matros. Jeg skal bare klare fortøjningerne og sørge for, at du sejler ordentligt. Trods uheld lykkedes det at gennemføre to fantastiske sejladser denne søndag. Resultaterne er gjort op. Der skal findes nogle vindere. Der var pokal, der skulle uddeles i kategorierne. Bedste mekingjolle, modtaget af båden Lita. Sejlet af Anker og Willy. Mekingjollen er en glasfiberudgave af en smakkejolle. Pokalen for den bedste smakkejolle med de traditionelle bomuldssejl, vundet af Christian, sejlet af Ole Johansen og sønnen Hans Martin. Har man i sæsonen vedligeholdt sin jolle, så får man adgang til en ærespokal, som er navngivet efter den gamle fisker, Karl Kollatz, hvis jolle står på Flynderupgård. Det var jollen Oline og dens mandskab, Niels Nedevig, Flemming Brink og Henning Kuhl, der tog pokalen i år. Hvem blev årets dreamteam i storm og søgang? En lille grøn jolle ved navn Erling, sejlede af Peter Brun, Lisbeth Landmann og Michael Milden, der løb med førstepladsen, og pokalen for hurtigst at nå i mål samlet over tre sejladser. Således kunne man gå til frokost, lettet for spænding, og med en god oplevelse mere i sin hukommelse.